Vi er ved Toms Fabrikker i Ballerup. En virksomhed, der som mange andre mærker konkurrencen fra hele verden. I dag bliver der produceret skildpadder, men hver dag er der nye udfordringer, og for at blive bedre til at løse hverdagens og fremtidens problemer, så har knap 200 medarbejdere været på kursus i produktionsoptimering og kompetenceudvikling i forbindelse med et jobrotationsforløb, og det har de været glade for. Jeg synes, det var et spændende kursus. Faktisk en oplevelse, for der var mange ting, som man lige pludselig så, som man ikke så før. Det var jo nogle gode rammer, og så er man jo sammen med kollegaer, både fra, hvis man kan sige, produktionen og fra smedeafdelingen, så i princippet var det godt sammensat og godt materiale. Uge 43, det er Marianne. Det var de to tillidsrepræsentanter fra NNF og Metal, der sammen med fabrikkens ledelse satte i gang i jobrotationsprojektet, og det har været en succes. Medarbejderne bliver gladere ved det, at de lige kommer væk og får nogle nye input i en uge, og så kommer tilbage igen, og de ligesom kan snakke med kollegaerne, hvad er det, vi har lært på det her kursus. Normalt, når vi har kørt sådan noget, så har vi tit, det er ikke alle, der synes, det er lige sjovt at være på kursus, og nogen har måske haft nogle negative kommentarer. Jeg har faktisk ikke hørt den eneste her. Jeg synes, det er lidt imponerende. Jobrotationen blev organiseret, så 20 medarbejdere kom afsted på kursus en uge ad gangen. Medarbejderne blev alle ugerne afløst af vikarer, der kun arbejdede på daghold. Hvert hold bestod primært af produktionsmedarbejdere fra NNF, men der var også på hvert hold 3-4 vedligeholdelsesmedarbejdere fra Metal, Elforbundet og 3F, så personalet i fællesskab kunne få idéer. Medarbejderne fra aften- og natholdene var også med på kursus, og de fik fuld løn med aften- og nattillæg, selvom de var på kursus i dagtimerne. Man har fundet ud af at rokere indbyrdes med de faste medarbejdere. Dem, der har været på aften og nat, de har været på kursus om dagen og har ikke mistet noget. Altså, de har fået det samme i løn, som de plejer. Vikarerne bestod primært af ledige, der var i fare for at falde ud af dagpengesystemet, og det er de to tillidsrepræsentanter glade for. Dog har Søren Svenningsen en enkelt anke over for modellen. Det her med dagpengeperioden, det tæller jo altså stadigvæk som om, at de har været arbejdsløse. Det synes jeg er uretfærdigt. Men ellers, så synes jeg, det er en god ordning. Det har altid været min holdning, man skal holde i gang. Jobrotationen på Toms er ikke kun til gavn for ledige. Den er også nødvendig for fabrikkens overlevelse. Konkurrencen er nemlig så hård, at der hele tiden er brug for at opkvalificere og optimere. Derfor var ledelsen på de samme kurser, og her blev det understreget, at udviklingen kun kan ske i samarbejde med medarbejderne, og det gav personalet øget indflydelse. Det er jo ikke kun os, der skal være mere effektive. Vi har også lov at komme med nogle ting, som vi synes kan gøres anderledes. Og det er jo et kæmpe plus, ligesom at få at vide, at nu skal de høre efter, hvad vi siger. Kurset var arrangeret af Maestro og lærte medarbejderne og lederne om flere processer, men den vigtigste overskrift var produktionsoptimering og kompetenceudvikling. På kurserne blev de blandt andet undervist i proceskendskab, kundeværdi, systematisk procesforbedring, erfaringsudveksling, løbende forbedringer, forandringer og opgave fra egen virksomhed. En opgave, der skulle gøre kurset praktisk anvendeligt, og hver enkelt medarbejder skulle komme med idéer til optimering i hverdagen. Det var også til deres egen fordel, eksempelvis ved at minimere tunge løft. Et andet mål var, at medarbejderne skulle blive bedre til at samarbejde. Og derfor var det vigtigt, at alle faggrupper var med på kurserne. Ja, altså jeg synes jo, det er blevet nemmere at gå til hinanden, ikke? Så nu bliver det jo som en stor familie. Det har det vel også været, når man har været her i så mange år, men der er der rigtig mange, som ikke har været her lige så længe, som jo, så bliver man rystet sammen. På Toms er jobrotationsforløbet overstået i denne omgang, men der er allerede planlagt nye projekter. Det har også betydet, at 20 ud af i alt 30 vikarer er blevet fastansat. Vi vil prøve at køre noget læse-skriv-kursus op i begyndelsen af næste år. Så derfor så har man så også beholdt nogle af de vikarer inde. Og både medarbejdere og tillidsfolk er glade for ordningen og kan kun anbefale andre virksomheder at gå i gang med jobrotation. Jeg synes, det har været et spændende forløb. Det må der godt være lidt mere af. Det er jo en udfordring, ikke? At have jobrotation, ikke? Og det er jo også, man lærer også selv noget nyt.
hver gang. Det synes jeg, alle virksomheder skulle prøve. Det har været sådan en stor succes herude, så håber jeg selvfølgelig, at det kan blive lige så stor en succes i andre firmaer.